Og velkommen til Kok Amok. I dag skal vi lave saftevand. Jeg vil lave saftevand. Ja! Og til det skal vi bruge lidt oregano, Æblejuice. knust chili, Ja. ketchup og minimum solbærdrik. Det skal være sukkerfri. Og Så citronsaft citron og lidt mælk og Fanta. og sølvkugler Sælkugler. og bikarbonat eller natron. Okay, så skal vi bare lige i gang. Yep. Først skal vi have lidt citron, så det bliver dejligt frisk. Kom en stor. Og lidt Fanta. Fantastisk Fanta. Ba-ba-da-ba-bow. Lam-bam-bam. Og lidt sølvkugler. Husk nu ikke for meget. Nej, kun lidt. Sådan. En sølvkugle. Yum. Lidt mælkevej. Og så lidt ketchup. Se der. Og så er det lidt chili til at krydre. Sådan. Og lidt oregano. Og så er det lidt minimum solbærdrik. Og husk, det skal være sukkerfri. Vi har glemt æblejuice. Nej, det skal jo til sidst. Og så skal vi også have lidt bikarbonat. Nå. Sådan. Skål. Så lidt bikarbonat. Sådan. Og så skal vi bare lige få rundt noget og piske noget. Du glemte æblejuice. Ja. Du glemte æblejuice. Nej, der er æblejuice i. Åh. Så skal det bare lige røres rundt med en skæl. En skæl. Dejlig saftevand. Det mangler lidt mælk. Og så skal der også lige være lidt mere krydret. Så putter lidt chili. Sådan. Det var lidt chili. Så skal vi også lige have lidt mere ketchup. Og for kulørens skyld. Sådan. Så rør rundt. Så nu ligner det lidt kakao. Smagen.
Mangler lidt chili. For det er jo thai-mad. Lidt mere. Sådan. Så prøver vi. Der skal jo også vand i. Lidt mere. Der kommer godt nok meget chili i. Ja, selvfølgelig. Det er thai-mad. Jeg tror altså, der er nok nu, Jeppe. Sådan. Det er fint. Skal der ikke også lidt mere Fanta i? Nej. Den mangler Fanta. Og det er samlet sig i lidt klumper. Der mangler Fanta. Det må være Fanta, fordi Fanta skal opløse krydderien. Er det nok, eller? Ja, det regner vi med. Og så skal også lige være sådan lidt mere friskhed af citronsaften. Den er lidt mere. Ja, ikke nok. Der skal jeg også lige lidt vand i. Lidt stærkt. Se. Vi mangler lidt mælk. Og der er lidt mere cremet i den. Og så skal vi bare lige dreje rundt, så der må ikke være klumper. Så. Det er lidt. Jeg sprøjter. Der mangler lidt chili. Sådan. Og husk, det skal man. Og man må selv bestemme, hvor meget chili der skal i. Ja, det mangler vi. Nej, det her. Så tror jeg så snart det er færdigt. Det skal bare lige smages til. Med et glas. Og vand. Og vi husk, hvis I skal smage på det, og så skal I have et glas vand klar. Jeg hælder lige vand op i et. Koldt vand. Så skal vi bare i skålen. Dejligt. Ja, måske lidt på meget chili. Og så siger vi ellers, husk nu, I kan lave det derhjemme, eller siger vi ellers bare